Det er utroligt, de har. Hvad? Ja, det er utroligt, de har. Det er meget mod det. Og hvorfor tager sådan et flag ned? Men det gør jo også en stor forskel. Jamen, så flag ned. Nu får jeg ham på video også. Hvad? Nu får jeg ham på video også. Hvad får du? Jeg tager en video på ham. Nå, men dog. Jeg får langt. Jeg tror også ham der, den anden der, han er givet en fuld i vaskemaskinen. Det tror jeg også, han har. Ja, for ellers skriver de jo ind. Ja. Og Det blev ikke så nemt at komme ind i indsejlingen. Hvis du er helt vindstille, så kan det godt være, at han heller ikke har givet så meget gas. Så kan det godt være, at han har lavet tage lige stille.